Her er Mikkel. Han tror, han har fundet den perfekte date. Hun er lækker, hun er skarp, hun ved, hvad offside betyder. Og Anna kan ikke fatte, hvor fantastisk hendes date er. Han er sød, han kan lave mad, og hans e-mails får hende til at grine. Så de aftaler at mødes. Men når de åbner munden, brister deres forventninger. Prøv Teledate. Det er baseret på den enkle sandhed, at kærlighed handler om kemi. Og du kan få meget mere kemi ud af en enkelt samtale end fra 20 lidt for velskrevne e-mails. Men at give sit telefonnummer til en fremmed? Ellers tak. Sådan fungerer Teledate. I stedet for at udfylde en formular, ringer du ind til Teledate og indtaler din lydprofil. Du kan også gå ind på teledate.dk og oprette din egen online-profil. Her kan du uploade dit eget billede samt se og høre andres profiler. Selvfølgelig kan man blive generet, når en anden skal høre ens stemme. Men er det at gå glip af den perfekte kæreste ikke endnu mere skræmmende? Hvis du bare tager det første skridt, kan folk lytte til din profil. Og hvis de er interesserede, sende dig en voicemail. Vi sørger for, at du får besked med det samme. Og hvis I begge er interesseret, vælger I at snakke rigtigt sammen, for at sikre, at samtalen lever op til stemmen. Der er intet så nuanceret og fyldestgørende som det talte ord. Det overgås kun af at mødes ansigt til ansigt. Så prøv Teledate og sig det med ord.